Vaseline, blødhed til dit vasketøj og til dem, du holder af. I Superbrugsen kan du få det store discountprogram til faste, lave priser. Så nu kan du spare ekstra mange penge i Superbrugsen. Superbrugsen. Frisk med det hele. Også med prisen. Næste gang du skifter pære, så prøv Philips Softone. Et blødt og blindfrit lys, der fylder hjemmet med blide toner. Philips Softone. Kan du høre noget? Nej, ingenting. Vicks halstabletter hjælper hurtigt, men smager så godt, at du ikke kan lade være at knase dem. Okay, nu rykker vi ind. Lagermand familieguf. Med ekstra godt i posen. Benny, hvor ligger Kolding? På brødet. Kolding. Nintendo Game System. Direkte til fjernsynet. I min spillekassetten. Og der er masser af stærke udfordringer på skærmen. Teenage Mutant Hero Turtles TV-spil. Kun fra Nintendo. Nintendo Game System. 999 kroner med Turtlespil. Direkte til fjernsynet. Masser af stærke spil. Nintendo, now you're playing with power. Mom Roll-On er effektiv og hudvenlig. Helt fri for alkohol. Diskrete dufte, som holder hele dagen. Nu 25% større, men til samme pris. Hey, don't I know you from somewhere? That's original. Emerson High, 1975. You're in my class. I was your teacher. Hvordan holder man huden blød og ung? Oil of Olay. Den erstatter hudens fugtighedstab, fordi den har egenskaber, som ligner hudens egne. Miss Fitzhenry? Bugsy Brown. Wow. Oil of Olay. Blød hud ser altid lidt yngre ud.